Kasper Blom var 12 år gammel, da han erklærede, at han ville være millionær, når han blev 18. Nu er han 18 år, og hans drøm er ved at gå i opfyldelse. Han har nemlig skabt sig en millionforretning på en simpel idé. Det var på golfbanen, det hele begyndte. Det startede med, at jeg selv gik og ledte efter golfboldene, da jeg var ude at spille golf med min far for mange år siden. Og så tænkte jeg hurtigt på, at det må man da kunne gøre noget mere ved. Kasper Blom fandt hurtigt ud af, at man kan købe brugte golfbolde billigt og sælge dem videre over nettet. Nu har han succes, en drøm han har haft længe. Som 12-årig der ville jeg rigtig gerne være direktør og have mit eget firma og sidde på en stor stol og kigge ud over alle de andre og tjene en masse penge. Hjemme på værelset blev kontorstolen hurtigt til en direktørstol, da Kasper Blom startede internetsiden billigegolfbolde.dk. Og når man er direktør som 18-årig, og både handelsskole, kæreste og firma skal passes, så er der noget, man må give afkald på. Jeg får nok ikke lige så mange middagslure, og jeg ser nok ikke lige så meget fjernsyn. Sidste år havde firmaet en omsætning på 1 million kroner. Og når der endnu ikke er nogen ansatte i firmaet, så må den 18-årige direktør få hjælp af den stolte mor. Jeg er da utrolig stolt af ham. Det er der. Han har jo altid haft et drive, så jeg har jo aldrig været i tvivl om, at han på et eller andet tidspunkt nok skulle nå det, han gerne ville. Og det viser det jo så, at det går meget godt. Knap så godt går det, når Kasper Blom selv skal sende bolden afsted. Jeg er godt nok ikke særlig god til golf. Men hvad gør det, når kunderne gerne vil have de brugte golfbolde? Er brugte golfbolde, er de lige så gode som helt nye? Altså, de professionelle vil jo nok ikke bruge det, men på det niveau, jeg spiller på, der kan jeg ikke mærke forskel. Hvis der er noget sø, eller man spiller på en fremmed bane, så er det rart at have nogle brugte bolde i baggen, just in case. Hvad tror du, du laver om 5 år? Om 5 år? Jeg har helt sikkert stadig også billige golfbolde, som kører på fulde drøn, og så er der nok også noget i Sverige og i Tyskland. Alene i maj i år omsatte Kasper Blom for 120.000 kroner, og golfsæsonen er altså lige begyndt.